Hej og velkommen tilbage, hvis jeg fandme lige kan røre mig, og det kunne jeg godt. Ja, den her episode er optaget lige op ad den anden, så der er ikke sket så meget andet end det der 3, så det er så rigtigt. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg smider mig selv ud i sådan nogle projekter her, og så kaster jeg bare mit træ. Det er da genialt. Jeg skal lige have min lille workboard med. Crafting bench, whatever you call it. Der dog stod stille. Der. Vi skal over til sneværden. Okay. Det var nemt. Okay. Det var en lang tur hen til sneværden. Så prøver jeg at dræbe træet med en skål. Jeg dræber lige træet med en skål. Jeg kan sgu godt lide en skål. Der er ikke noget som en god skål. Hvad? Og det var Lukas, der sidder og minder mig om sådan en Harry Potter film-agtige ting. Sådan en for sjov en. Hvor de sidder i toget, og Ron og Harry Potter første gang mødes, og så er der nogle andre tog, der har lagt stemmer til at redigere det og sådan noget. Den er okay sjov. Jeg kan bare ikke huske, hvad den hedder og sådan noget. Så I skal ikke komme og spørge mig. Men det er ikke sjovt, det jeg siger. Ja, det er okay sjovt, men... du har en fælde lille ko, og du lort den bare på mig. Hvad lort i? Lukas, tig stille. Vi gider ikke have lort med på videoen. Lukas. Ikke så højt. Ja, men det skal vi nok gøre lige efter den, hvis min lillebror vil. Så... Vi skal lige lægge det sidste stykke træ. Yes, og så går vi ned igen. Først er det en vej. Oh my god, jeg kunne høre det helt herovre, mand. Og vi sidder jo i det samme rum og sådan noget. Ja, der er også... Jeg elsker bare, at der er så mange forskellige farve træ. Så løber man aldrig tør byggematerialer. Ja, ja, så ligger sådan, og vil du gerne ind til din homie, så kan du bare lægge til den der vej op. Og sådan, og du vil gerne ind til din homie. Du vil gerne ind til din homie. Oh my god, jeg hader den. Ja, sjovt, det er ligesom som om, at du ikke helt føler dig tryg ved mig. Det er hønen. Sjovt, det er for helvede. Som om du ikke rigtig føler tryg ved, at jeg vil æde dig og sådan noget. Du går jo direkte ned i en legendes mave, når jeg sidder på YouTube. Nej, jeg er ikke en legende på YouTube. Faktisk har jeg allerede 4 subs. Det er fordi, jeg kender alle 4. Ej, det gør jeg jo ikke. Kun alle? Jeg kender jo ikke alle 4. Fjolle, men tæt på. Måske kender jeg. Har du da en sub, som du ikke engang kender? Ja, det har jeg faktisk. Seriøst? Ja. Seriøst? Ja. Wow, det betyder, at de andre, der ser den her video, fandme skal gå ind og subbe mig for helvede, så han ikke er alene. Og hvor mange videoer vil du lægge ud en dag? Jeg vil ikke godt 2 ud nu, når jeg har en mikrofon. Fordi nu, når jeg endelig har fundet ud af det, shit. Oh my god. Og ja. Godt så. Du skal ikke lægge alle videoer ud den samme dag, for så er vi Anton. Du skal bruge mikrofonen. Jamen det er derfor, jeg har tænkt mig at optage omkring 5 videoer i dag. Altså hvis Anton han skal bruge en mikrofon sådan lidt. Og Anton han er en jeg kender. Det er jo ikke fordi han er min storebror eller sådan noget. Jo. Fuck dig. Vi skal lige... Åh nej, jeg bliver åbnet. Jamen, det bliver han jo. Det bliver du jo hele tiden i det der spil. Lol, det skulle meget bedre end dig. Jeg tror også, jeg vil lægge noget let's play fun. Det vil sige sådan en let's play bad ice cream eller sådan noget, hvis I kender det spil. Det er sådan et spil, man kan spille ind på gratis spil. Det er mig og Danmarks Rasse kommer nok til at sidde og klumpe i det. Og så der bare sidder og griner jeg også, fordi vi hele tiden går amok på hinanden, når vi dør. Og så der, jeg vil have bad ice cream, ikke et barnespil? Jo, men det er fordi jeg er et barn. Jamen, hvad så med dem, der ikke gider se på det? Må vi bare dislike det? Nej,
I kan skrive en kommentar om. Nej, ikke dislike. Nej, overhovedet ikke dislikes. I må bare vente til den næste video kommer ud med Minecraft, eller Paint, eller sådan noget. Jeg har tænkt mig at lave en Paint til hver sæson, eller nogle episoder af det i Minecraft. Så er det for eksempel, hvor vores hus er færdigt, så vil jeg lave en Paint med mig, der måske har bygget vores hus færdigt, eller sådan noget. Det er ikke fordi, jeg er specielt god til det der Paint shit. Men godt, at jeg døde ikke engang dem der. Jeg var tæt på det. Ja, det var bare... Jeg er bare syg. Nu Lukas kom med den dårlige undskyldning. Gustav, jeg blev altså ikke ovnet, selvom jeg sagde, at jeg blev ovnet. Nej, jeg var tæt på at blive ovnet. Du sagde, at jeg bliver ovnet for helvede. Jeg kan fandme ikke klare det. Gustav, kom ind på... Og så der, han siger, Gustav, kom ind på spillet, så du kan hjælpe mig, fordi du er jo bare den bedste i hele verden til spillet. Nej, det er faktisk det. Han er kun level 4. Nej. Nej, men det er fordi, jeg ikke spiller det mere. Jeg kan godt lide store åbne vinduer. Rigtig store åbne vinduer. Det skal være et kæmpe vindue. Helt åbent, og så man kan se mig. Også mine fødder. Og du skal lave nogle multiplayer-spil, så skal du huske at sige seedet. Nå ja, mig og Lukas har fundet et mega nice seed. Som vi bare elsker for helvede. Nej, nu bliver det nødt. Jeg kan ikke lide det. Og jeg fryser stadig. Som jeg sagde i min... Og godt, du er syg. Ja, jeg er faktisk syg i dag, så... Det er derfor, der kommer alt sådan noget... Nogle gange. Og sådan noget... Lad være, Lukas. Nej, det var lige mig, der lige er brækket op på mig. Så der er ikke noget, der er brækket op, men det sagde min lillebror engang. Jeg brækkede op. Brækkede du op? Det var det, du plejede at sige, kan du ikke huske det? Jo. Nå, også en alligevel. Fuck my life, så spiller jeg fandme der for peaceful. Også en alligator. Det er så dumme. Jeg fangede 2 kyllinger, og jeg har ikke gjort et skidt for at få den. Andet at lave indhegningen. Det er da for dumt af kyllingerne. Ja. Du er level nogen 20. Jeg har faktisk også sådan 30. Ja. Fjalle. Vi skal jo ikke underbygge Brian for meget, og alle de der andre nogen, der er med i slænget. Faktisk har jeg subbet til dem alle sammen. Ikke på den her kanal. Mig og Danmarks Racer og min lillebror DK Gamer Guys. Vi har en fælles kanal, der hedder Ghost443. Den er ikke så god, men det er den, vi ser videoer på. Så I kan lige rende ind og lukke den. De videoer derinde er optaget med Hypercam, så de er ikke særlig god kvalitet. Så, men det er derfor, jeg bruger... ja, det er rigtigt. Jeg skal huske at sætte fakta, ellers bliver min video for mørke. Godt klaret hun. Men jeg laver mig lige en dør. En lille dør. En forbrænding. Ja, min ør bliver lige... What? Hey, der er æg! Tak for æg! Tak for lort, altså. Jo. Fuck dig. Der var ikke noget i ægget. Jeg er bange for, at man kommer sådan en kræver ind og bare nakker mig totalt. Der er et får derovre. Der er 2 får. Jeg må altså lave mig et svær. For jeg har ikke fundet noget iron. Ja. Og der var det ikke. Det ved jeg da godt, men jeg har da ikke noget iron. Og så tænker jeg, men så kan jeg da ikke være dårlig til Minecraft, for jeg ved, at man skal bruge iron til sådan noget. Oh my god, der kommer bare 1000 monstre hen imod mig. Det kan man ikke. Fordi man ikke kan det. Jeg skulle til at sige, fordi jeg ikke har nogen diamanter. Det er jo ikke. Der er mega mange kyllinger, og dem kan jeg godt slagte, fordi jeg har jo. Og nu er natten ved at være forbi, ja. Og jeg er på vej ud for at skaffe mig uld til en seng. Hvad? RJK, det er sådan et våben, man kan få. Ja, det er sådan et sværd, man kan få ind på det spil. Og det spil, Lukas... Der er fandme jungle biome. Der skal vi hen på det så.